Aldrig mere løse hår i huset. Børst og fjern de døde hår fra dit kæledyr takket være den innovative børste fra Foolie. 100% effektiv. Mængden af de døde hår er fuldstændig fantastisk. Aldrig mere løse hår i bilen. Aldrig mere løse hår på tøjet. Takket være Foolie Ease børsten. Effektivt på alle typer hår. Kort, langt og alle racer. En løsning til kattens hårbolleproblemer. Foolie Ease børsten respekterer din kats pels. Foolie Ease. Et nyt soigneringsudvalg til pløjning af alle behov og alle kæledyrs pelse. Foolie Ease. Den 100% effektive pleje.